Velkommen til Kina. Vi er cirka 3 timers kørsel vest for Shanghai og befinder os i en stor industrizone. Her finder vi B2B Link China, som er en dansk ejet og dansk ledet industripark, hvor vi tilbyder vores kunder skræddersyede løsninger baseret på egenproduktion og montage over i vores egen fabrikshaller. Endvidere udlejer vi fabrikshaller og hjælper virksomheder i gang med etablering af deres egen produktion inde i Kina. Lad os gå en tur i produktionen og kigge på det ene af B2B's forretningsområder. 됐다 말. 조그라. 就这个嘛。来，再来一次，因为我刚才拿上午60多到不了。 Faktisk rimelig godt ud. Jeg får det pakket, og så sender jeg det ud i morgen. Du det? Det er kanon. Vi snakker ved du. Vi er ikke kun komponentleverandører. Vi laver færdige løsninger, pakket i kundens emballage. B2B Link Chinas andet forretningsområde er udlejning af produktionshaller og hjælp til opstart og etablering af virksomheder her i Kina. Her bagved mig kan I se 2 nye fabrikker, som indgår i et stort nyt projekt til en dansk virksomhed. Scandic er den virksomhed, der har været længst i B2B's industripark i Kina. Vi har stor glæde af det daglige praktiske samarbejde med B2B